Da landmanden Arne Haller Petersen i 67 dybdepløjede sin mark, fordi han ville så guldrødder og derved skar gennem mulden på sin mark på et sandet næs her i Sarup, der åbnede sig så lige pludselig en sprække til en fjern fortid. Arkeologer arbejdede i årtier derefter med at afdække resterne af et kæmpemæssigt palisadehegn, der var 572 meter, og med indvendige indhegninger og alting, og aflange nedgravninger udenfor. I bondestenalderen for 5.000 år siden, der bragte befolkningen simpelthen fra de omliggende bopladser, de bragte deres døde her til det her område. Og så under udførsel mener man af komplicerede ritualer, der blev de begravet midlertidigt i nogle systemgrave uden for palisadehegnet. I kan se uden for døren der kan man meget fint se også, hvordan det rent faktisk så ud. Og her lå de så indtil kødet, det var rådnet bort. Og måske var det for at beskytte de levende mod truslen fra de døde ånder, mener man. Når de sådan løsrev sig fra deres jordiske legeme og søgte mod dødsriget. Og pladsen inden for hegnet, det tilhørte så de døde sjæle, mener man. Ved en senere begravelsesfest, der hentede man så knoglerne igen og anbragte dem så et andet sted, netop ved stendyser. Man mener jo så, at der er gået mere end 100.000 mandetimer, har det taget at bygge det her anlæg derovre. Og man har regnet om til, at det er 170 mand i 3 måneder, ikke også fuld tid. Og det har krævet cirka 20 bopladser i området og en godt sammenhold og organisering af en eller anden art, ikke også? Og så siger man også, at 800 af de her kultanlæg er fundet i hele Europa. Alene i Danmark har vi fundet 30. Sarup-anlægget er det mest imponerende af de her, der er fundet i verden. Og ud for det begynder jeg så at arbejde mig ind til redskaberne. Og hvad redskabet skal være, det kan jeg ikke. Jeg kan have en idé fra starten af, men ellers så er det stenen, der fortæller mig det hen ad vejen. Fordi det kommer ligesom stille og roligt. Hvad kan jeg lave ud af stenen? Den her, den kan sagtens flække i 2 for eksempel, og så står jeg der. Hvad så? Jo, man skal sådan lige over og vende og dreje lidt, så finder man ligesom alle de der små. Hvordan får man dem egentlig helt sådan klatte, som de er derinde? Nå, som økserne? Ja. Prøv at tage den midterste. Den her? Ja, det er det, du mener, ikke også? Sådan med den er helt glat som det der. Så sliber man den. Så hvis du forestiller dig, at du har sådan en stor sten her, som er slibet lidt med hulning i, så tog man kvartsten og knuste og lagde i, samt en blanding af noget meget fint sand eller noget ler. Og så ligesom, skal vi sige, lidt vådt ler måske. Og så har man sættet, måske har de spændt det op i et eller andet træ, det ved man ikke, men ellers har de sættet sådan her, så har de simpelthen bare poleret dem. Så kommer faren hen, hvor dyr rammer det. Så går det i dyret, og så fungerer skaftet som krop i hullet derovre på skud. Og så dør dyret ikke særlig hurtigt, det vil ramme rigtig, rigtig langt på sådan en krop herinde, uden at dø. Over hos mig klokken 11:15, der er der en lille udstilling, hvor folk, de har især dig, så du har din udstilling derovre med en stor flinkeøkse, som også er afbildet på nogle artikler derovre, vi har fra den gang, som du også har sørget for, at vi fik adgang til, det er vi rigtig glade for. Og så er der Jens Peter, og du har også en kæmpe samling med, som vi alle sammen kan beundre og vurdere derovre. Og så har vi fået 2 kufferter fulde af fund fra samme periode ude på Odense Bys Museum, og som man gerne må tage op og røre ved. Og der er et eller andet fantastisk ved at stå med et redskab, der er lavet af en mand her for 5.000 år siden. Men den er jo ikke skarp mere, men det har den jo nok været. Ja, den har nok været det jo. Der er godt nok mange ting. Men det er det, jeg siger, det er jo til at sige, at de har gået i gulvet på andet, og de fik den i nogle uger. Ja, det er, men hvis vi så tager sådan et sejl her, de har brugt til at høste med, ikke om det? Ja. Der skal jeg nu med sådan en 30-fods majtjansker nu. Ja. Jeg tæller også en stor pattelys, den er rigtig koldt i med. Og så tænker jeg, men altså, at det kunne være lidt sjovt for nogen lige at se, hvordan foregår sådan en udgravning egentlig, ikke? Ja. Må vi få nogle forklaring på nogle sten? Nu lægger jeg et par stykker op her.
Og så siger du selv, det er ikke noget. Men det tror jeg, det er. Nu lad den lige ligge det øjeblik. Ja. Det var det der sort, som er derovre. Jeg lægger den på en særlig måde, fordi spidsen vender nedad. Ja. Ja, det tænkte jeg op med. Ja, selvfølgelig. Dem kan vi finde på stranden. Sønderby Klint og så videre. Ja, men altså... Det er tilfældigt. Det er så godt. Du kan også finde nogle med andre former. Det er ikke tilfældigt. Nej, det er det ikke. Kender du også til det? Jeg har sådan en her. Ja, det er en stor flæk. Ja, det kunne... Ja, nu lægger jeg den her igen, men alle siger, det er ikke noget. Bare lidt nogle år, så siger jeg, det er rigtigt. Ja, den har også brugt som kniv, for den er ikke blevet brugt som krontegn, så det kunne godt være, den er fra... Ja, den er skarp på begge sider. Ja. Når du siger, det er en flække, hvad mener du? Det her er bare det er redskabstype, det er sådan nogle lange afspaltninger, de laver. Ja. Så ved du hvad, nu er jeg ikke gået i så meget. Så den har været brugt til at skære? Ja, det er brugt som kniv. Ja, den er faktisk skarp. Har du meget mere derhjemme? Den er flot. Har du selv fundet den? Nej, det er faktisk min nabo, der har fundet den på Ærø. På Ærø, nå, ja. Man mener jo lige frem, du kunne op. Ja, det er også ser for samtidig med elstarpen, det er sådan en... Det er omkring mig. Men hvordan laver de? Du kan faktisk se det der, du kan se de her bord, til de har... Det kommer nok noget sand, og så ser det bare, at du kører med en pinde i, eller en knogle, eller sådan noget. Du kan se, at det er sådan reglerne, der går på turen. Nej, men siger han, er det ikke sammen? Jo, det har ligget. Nej, i nærheden af hinanden i hvert fald, for de fandt dem samme marked i hvert fald. Ja, men har 3-34 før Kristi fødsel, eller sådan noget. Nej, det er lidt det samme. Ja, så er det vel nogle gange. Hvad er det? Ja, så 5.000. Jeg lige ved, hvor mange år siden. Ja, ved du hvad? Folk har kæmpet for at overleve. Ja. Ja, det er sgu ikke nemt. Ej, det ser rigtig godt ud. Hvad er det for noget, Kim? Det er vildsvinesuppe. Nå nej, det blev almindelig svin i stedet for. Tak skal du have. Det var da en god Det er fantastisk. Men så gik hun også alle ting i dag. Det der gravgrænser sarpanlægget, det er den bæk, der går der. Og så er det Hårbyå, der går ned i det hus, der ligger derovre, det ligger på den anden side af Hårbyå, så den går ned i det lave dernede. Og så er det afgrænset det ældste anlæg, der er for 3400. Det går palisadehegn over med de træer derovre, og så hele vejen op, og så næsten der, hvor vi gik ind fra landvejen af, altså Kirkemarken. Det går næsten tilbage, altså tilbage til den vej, og så går det næsten 900 meter langt palisadehegn. Og så langs med det palisadehegn, der var der nogle små indhegninger, ligesom man kunne se på modellen deroppe, og så var der nogle systemgrave. Og så 200 år senere, der laver man et nyt anlæg, der er knap så stort. Det store anlæg er på 6 hektar, et lille anlæg på 3,5 hektar. Det går sådan cirka også ned fra midt i det der skov derovre, og så midt i det næste hestefold der går det så rundt der. Lidt, men for at man kunne finde det, så skulle man jo afdække jorden, og det gjorde man jo så først med sådan en sluffe, og så når man kørte med, den kunne have et par trillebør for lige, og så kørte man rundt og så bagefter med et doserblad, og det sidste fik man sådan en almindelig gravemaskine. Og så der skulle der gå 2 mand bagefter, og så skravle jorden af. Det var ikke det mest spændende arbejde. Først med den der, så smager at
plomme med kanel, hvis du kan lige sådan noget risengrød, julenød. Så smager det lidt hen og noget juleprojekt. Sjovt, Anna. Tina siger mod is. Og hvad vil du? Det synes du, der er ude. Hvad bestemmer du? Stærke mænd, ja. Så er vi kørt. Det er også stadig, så skubber.